Klokken 11.46 mandag den 26. oktober 2020. Så jeg er ikke ude på at hænge nogen ud derinde. Det er også derfor, at det ikke er alle, jeg nævner navnen på inde på psykiatrisk afdeling. Jeg er ikke ude på at hænge nogle af patienterne ud. Men jeg må ærligt indrømme, jeg vil gerne have folk, de ligesom skal danne sig et blik af, hvordan mit liv det er. Og hvilke nogle forhold, man skal finde sig i. Nu kan jeg lige fortælle nogle andre historier. Altså, man bliver lukket ind et sted, men du har aldrig været der før. Du ved ikke så meget omkring, hvordan tingene hænger sammen derinde. Så er der dem, der arbejder der, de kommer der hver dag. De ved udmærket godt, hvordan tingene hænger sammen. De ved udmærket godt, hvad de kan tillade sig, og ikke kan tillade sig sådan et sted. Og det bliver du lukket inde til. Jeg kan huske en af de første gange, jeg var derinde. Så var der en kvinde, der havde været rundt ude i sneen i bare tær. Hun havde også nogle ordentlige fødder. Hun var faktisk sådan meget køn. Ikke grim. Hun gik så ind på sit værelse. Og herefter så går en af fysioterapeuterne ind til hende. Og så går der, en halv time, tre kvarter eller noget. Så bliver døren åbnet, og fysioterapeuten kommer ud. Og man kan se hende derinde have sit hår sat op med håndklæde. Den fysioterapeut er der heller ikke mere. Det var en anden historie. Nu kan vi lige så godt rigtig grave i det, ikke? Jeg skal nok forklare, hvorfor jeg gør det. Så skal jeg ikke udøve magt over for mig på den måde her. Det vil jeg ikke finde mig i det. Så har vi en anden episode. Jeg tror nok, han hedder Thomas eller et eller andet. Og den mand, han blev rigtig godt og grundigt fodret med kvinder. Og han var sådan meget imponeret over, at nå, kan man bare få lov til at tage? Og de røg ud på toilettet derinde, imens der var en af personalen, der befandt sig derinde også. Der var jeg selvfølgelig ikke med inde på værelset, men jeg kan godt lægge to og to sammen. Som sagt, der er ikke noget galt i det. Det skal de da have lov til. Men man skal bare forstå mine frustrationer over at blive lukket inde i sådan et lortested. Så en af mine sidste gange, jeg var der indlagt derinde. Jeg har sådan en lille bord under tv'et. Så sad jeg på den stol. Så kommer en af personalen derind. Det var sådan lige inden af vagtskiftet forekom. Så stiller hun sig op ad det bord. Og hvor jeg har været vidne til, at den her kvinde har været sammen med andre patienter derinde. Så stiller hun sig op ad bordet, og så har hun sådan en kjole på. Så står hun her lige ved låret. Hiver hun fat i kjolen. Så bliver hun sådan ved med at hive op i kjolen, imens hun står ved siden af mig og snakker til mig. Så bliver hun ved med at stå og hive op i kjolen. Hun gjorde en fejl derinde, hvis hun var sammen med andre derinde, men ved jeg også godt, hvordan tingene er derinde, så jeg skal da ikke nyde noget, altså jeg skal slet ikke nyde noget, du. Hun er så meget kendt, eller hun har været længe i psykiatrien derinde, åbenbart. Hun har været rigtig længe i psykiatrien derinde.
Så hun ved også godt, hvad hun kan tillade sig med patienterne. Og hun er sikkert sluppet afsted med det hver eneste gang. Nu er jeg sådan, så på det her tidspunkt er jeg langt henne i mit pilleforløb. Og jeg har været behandlet noget så nederdrægtigt. Der er en med løgnhistorier og pisser lort. Og jeg har været vidne til, at den her kvinde har været sammen med andre patienter derinde. Vidne og vidne. Selvfølgelig har jeg ikke været med ude, men jeg er ikke dum. Og nu står denne her ulækre so og står og lægger op til mig. Da hun gik ud fra mit værelse af, så jeg godt siger, så gik jeg ned i fælleslokalet, så råbte skreg af hende, så siger jeg så til hende, du skal fucking ikke ligge inde på mig, når jeg er på piller. Eller ligge op til mig, sagde jeg. Jeg vil gerne minde jer om, jeg er stadig lukket inde. Og på den anden side, så har jeg også fuld forståelse for det, der foregår derude. Masser af sex. For det er det, folk har brug for, når de kommer derind jo. Men jeg skal ikke ind og have en delepige, som ligger med alt andet derinde, som jeg er lukket inde med, og jeg bliver sat i bås med. Hvad fanden tror I selv? Hvad tror I, jeg er, hva'? Men folk, der kan lide det, skal da være velkommen til det. Nu er det bare ødelagt nogle ting for mig, så nu skal jeg da også ødelægge nogle ting. Og så må jeg bare undskylde jer, som prøver at hjælpe. Men det er jo ikke kun mig, I hjælper. Det er jo alle mulige, I sætter mig i bås med derinde også, som I hjælper jo. Som jeg skal finde mig i at høre på også. Nu er det jo sådan, så hvis jeg er sammen med nogle af dem der derinde jo, så bliver det jo publiceret til Gud og hver mand. Fordi hun er jo lige i ledtog med en masse mennesker, de kvinder, der er derinde jo. Så de informationer omkring det, det bliver jo lige solgt ud jo. Til en masse amerikanere jo. De har lige sørget for det. Og informationen bliver også lige solgt ud til dem. Det er også på den måde, jeg selv får noget info omkring, hvad der foregår derinde jo. Når lortet er brugt. Så i dag, der er der ikke rigtig noget af det andet, der... Altså man bliver, nu kender man rutinen anden, så man bliver ikke berørt af det. Men man ved, hvordan tingene er derinde nu. Det går ikke ind på, fordi der er ikke noget, man skal finde ud af. Der er ikke noget, der bliver holdt skjult for en. Man ved det allerede. Man ved, hvordan rutinen er. Man ved, hvad der foregår. Så man er ikke oppe i det røde felt. Men i starten, da jeg kom derhen, så tænker jeg, hvad fanden sker der her, mand? Hvad fanden foregår der, mand? Hvad fanden går det ud på, det her? Så man skulle have det hele med derinde. For de gik jo og stønnede til mig og sådan noget, og hentydede til nogle af pigerne derinde jo. Imens de selv var sammen med dem. Og jeg kan huske, der var lige en episode. Der var en, som gik og lagde op til mig derinde. Også meget køn. Sådan neutral, normal. Som gik og lagde op til mig. Men nu har jeg jo erfaring fra den første indlæggelse af, så gik og lagde op til mig.
Og så på et tidspunkt, hvor jeg har været inde på mit værelse, så kommer jeg ud fra værelset. Og så kan jeg høre nogle stønne lyde. Og så tænker jeg, okay. Så nu er hun lige gået og lagt op til mig i så lang tid der, og nu er hun inde på værelset med nogle af de andre. Så jeg havde det sådan der, jeg skulle bare se det. Jeg skulle vide, at det var sådan, det var. Så går jeg ned i fælleslokalet dernede. Så sidder alle sammen med sådan et lidt snørret grin på. Så det var da satans. Når de morer sig lige frem over det, åbenbart, hva'? Imens der er nogen, der sætter en pegefinger op i tændingen dernede. Den får jeg jo hele tiden, så tænker jeg, er det til mig, eller hvad fanden foregår der, mand? Så går jeg ned. Så går jeg forbi det der rum, der hvor jeg kunne høre noget. Så kunne jeg høre, at den fik i hvert fald ikke for lidt derinde, kan jeg godt sige, at den fik fuldt ud, du, så man kunne høre det ud på opgang og helt muligt vinde, du. Og man kunne høre det sagde. Klask, klask, klask. Jeg var helt oppe i mit røde felt der, fordi nu har de gået og lavet kispus med mig på den måde der derinde. Og så lige pludselig bliver det delt ud til andre på psykiatrisk afdeling. Og så får man altså bare sådan en brist, fordi det er sådan noget psykologisk terror. Man kommer fra en situation, hvor de har afholdt en fra muligheden for selv at kunne date på normal vis på sin bogpæl. Nu bliver man lukket ind, og nu er det bare stik modsat. Nu ligger de bare med spredte ben derinde. Sådan tænker man i hvert fald. Så jeg går alle lidt bræsen. Det bliver jeg bræsen over. Over at de har kunnet tillade sig at gå og lægge op til mig, og nu er de sammen med hinanden inde på værelset. Hvad fanden billeder de så ind? Er de virkelig så nemme? Og er det virkelig det, der foregår, var, at de lige skal arrangere ens liv på den måde der? Så lidt pludselig, så går døren op dernede. Og så kommer der en mand ud derindfra. Så føler man sig sådan lidt dum, ikke? Så føler man sig lidt dum. Fordi så kunne man jo bare være ligeglad, jo. Det skal de da have lov til. Så havde det ligesom ikke noget med min situation at gøre. Det var ligesom ikke noget med nogen, der gik og lagde op til mig, for så at være sammen med en anden en derinde. Og så lægge op til mig bagefter. Men man kan også bare lade være med at være sammen med dem derinde. Men man vil jo gerne have at vide, om det er sådan, det hænger sammen, når man ikke kender til miljøet, når man kommer ind. Jeg skal da ikke ligge med hende der, når hun lige har været sammen med ham der fra personale af. Altså fy for satan. Bare de har berørt noget af det der personale derinde, du. Hvor hvad, de ligger jo fandme, altså den der svaber, den er jo ude jo konstant derinde jo.